Torsdag skal Arsenal en tur til Frankrig, hvor de møder Rennes i det første opgør i Europa League. Jeg tror, det er et opgør, som Unai Emery rigtig gerne vil have lukket hurtigt, og derfor tror jeg også, han giver sin Arsenal-offensiv frit lejde til at føre sig frem. Kan Arsenal opsynet formå at sprudle, så tror jeg også, at det bliver en komfortabel sejr til Arsenal. Og glæder mig rigtig meget til selv at se, hvordan Mkhitaryan gør det, som er en rigtig god periode for tiden. Derfor skyder jeg også på, at han bliver første målscorer, og Arsenal bliver vinder.